Alle sammen skal Alexander prøve at complete Gongi-spil fra Squid Game sæson 2. Lad os se, hvordan det ender. Og så Alex, du kan godt. Alex, du kan. Jeg stoler ikke på lort i her, skatten. Og han gjorde det. Han kan godt. Nej, han missede. Det første, den Han gjorde det. Han missede den der gang. Men det er okay, fordi han har stadig 10 forsøg. Okay, 9 forsøg tilbage, det ved du godt. 8 forsøg. Du gjorde det. Meget godt. Nej. Det var godt, det var fint. Jeg tager den for dig. Okay, 1. 2. Alexander, 2. prøv se her. Prøv se her. Alle sammen. Han gjorde 4. Hvis jeg misser det nu, er det næsten game over. Og han missede. Det er virkelig svært faktisk. Ja, men okay, men i dag slukker vi. Bye. Peace.